Hej, det er Lone fra Grå Kunst. Jeg vil gerne i samarbejde med Stof & Sy vise, hvordan jeg har designet kræmmerhusene i vores adventskalender. Jeg har åbnet Create i Premiere Plus 2. Kræmmerhusene kan også laves i Design Creator i tidligere versioner af programmet. Jeg går ned, og så åbner jeg et nyt design uden noget billede, og jeg siger næste. Jeg vil gerne ind i draw-vinduet, og så vil jeg gerne have lavet en ramme, og jeg vil gerne have 15 gange 24, og jeg vil faktisk gerne have den til at ligge ned. Så siger jeg OK, og udfør. Jeg står her på draw-fanen. Og det betyder, at jeg kan gå ind og tegne den figur, jeg gerne vil lave et broderi på baggrund af. Og jeg kan ikke tegne. Men heldigvis så har vi en masse hjælpemidler, og et af de hjælpemidler, den ligger herover under Create. Der ligger der en helt masse forskellige shapes. Hvis jeg klikker på den, og så begynder at rulle ned, så finder jeg faktisk en figur, som minder utrolig meget om starten på et kræmmerhus. Så jeg klikker på den der, og så skal jeg lige finde ud af, hvordan jeg gerne vil tegne. Hvis der er sådan, jeg vælger den øverste heroppe, så tegner jeg fra midten og ud af. Hvis jeg vælger den nederste mulighed, så tegner jeg fra oven og ned af. Jeg har en idé om, at mit kræmmerhus skal være ca. 15 cm højt. Og så bredt som muligt. Så jeg vælger faktisk den nederste mulighed her, og så starter jeg med at tegne her, og for at få et proportionalt billede ud af det her, fordi jeg vil gerne have, at det skal være en kvart cirkel, så holder jeg kontroltasten nede, imens jeg tegner, og så får jeg, ligegyldigt hvordan jeg trækker ud til højre eller venstre, eller op eller ned, så får jeg en proportional lige stor figur. Og den trækker jeg ud, sådan så den faktisk næsten er 15 cm. Nu har jeg en tegning at gå ud fra, og den er som sagt næsten 15 cm, fordi min ramme er 15 cm høj. Så går jeg ind på Quick Create. Og så skal jeg til at designe. Det første jeg skal have gjort, det er, at jeg skal have lavet en placeringslinje på mit riveflis. Jeg skal vise, hvor det er, jeg gerne vil have stof henne. Og jeg har ikke brug for noget pattern fill, og jeg har heller ikke brug for nogen satinlinje. Den der linje, den laver jeg lige om til en running stitch. Og så går jeg ind, og så laver jeg quick stitch. Og så skal jeg lige ramme den blå her. Ups, det kan godt være lidt svært. Men der. Sådan. Det kan være lidt af en øvelse, hvis det er sådan, at man synes, det er lidt for svært at ramme, så kan man gå herned og forstørre op, så bliver linjen tykkere, og så bliver den nemmere at ramme. Jeg har fået nogle markeringer her hele vejen rundt, og det er den, jeg gerne vil have, så den siger jeg bare OK til. Og så har jeg fået lagt running sting ind, kan man se herover. Så vil jeg også gerne have mit stof. Nu har jeg fået at vide, hvor jeg skal placere mit stof. Nu vil jeg gerne have mit stof syet fast. Så jeg går lige op, og så sætter jeg et color change ind. En fin lilla farve. Og så kopierer jeg den her, for jeg vil gerne have det syet fast på nøjagtigt samme sted. Så jeg markerer, højreklikker, trykker copy. Højreklikker igen, og så trykker jeg paste. Så får jeg den til at ligge nøjagtigt samme sted. Hvis jeg havde trykket på duplicate, så ville den være forskudt en lille bit smule. Imens den nederste her, den er markeret, så trækker jeg den lige nedenunder. Sådan. Så skal jeg have lavet nogle fyldsting herinde. Men inden jeg begynder at lave de fyldsting, så højreklikker jeg lige en gang til, og så indsætter jeg et nyt farveskifte. Vi tager lige en ny lilla farve. Og så paster jeg. Jeg har stadigvæk, I kan se herover, jeg har stadigvæk min figur kopieret.
Den skal jeg bruge en gang mere, så jeg højreklikker lige igen, og så paster jeg. Og den trækker jeg også herned. Den her figur skal jeg have sat et pattern fill ind, fordi jeg vil gerne vise, eller jeg vil gerne have et eller andet design herinde, og det kunne jo være alt muligt. Jeg kunne for eksempel skrive god jul. Hvis jeg ville det, så ville jeg gøre den her færdig, uden at sætte noget pattern fill ind, og så ville jeg kopiere stingene over i embroidery, og så ville jeg sætte tekst ind derover. Men nu har jeg bestemt, at jeg skal have pattern fill ind, så jeg højreklikker, og højreklikker en gang til, og så heroppe, hvor der står no fill, der går jeg faktisk ind, og så går jeg ned, og så finder jeg en eller anden form for pattern fill. Det kunne for eksempel være multiline fill. Og jeg skriver apply. Og så har jeg fået noget fyld ind. Måske vil jeg gerne have, at det ligger længere fra hinanden. Det er nogle meget tætte linjer. Og så skriver jeg apply igen. Så kommer der længere afstand imellem linjerne. Jeg kunne også vælge at gå ind og tage en motiv. Og så er vi tilbage. Den har vi, havde vi med i sidste uge, hvor det er sådan, at jeg kan gå ind og sætte et eller andet motiv ind. Det kunne for eksempel være stjerner. Det kunne være hjerter. Der er ufattelig mange muligheder for, hvad man gerne vil have til at ligge inde i sine i sit krammerhus. Men nu siger jeg lige, at det skal være hjerter, og så siger jeg OK. Så skal jeg have en hank på. Og hanken, den skal ligge sådan cirka her, og sådan cirka her. Men for at vise, hvor hanken skal være henne, så vil jeg gerne have en placeringslinje for hanken. Så jeg laver lige et nyt color change. Og så skal jeg over i Precise Create-fanen, der ligger heroppe. Og så skal jeg ind og trykke her på, jeg skal lige være sikker på, at jeg ikke har noget fill herover der er slået til. Og at jeg har en running stitch her. Når jeg er sikker på det, så skal jeg over på Create Area or Line. Og så kan I se, nu har jeg fået en lille cirkel efter efter min pil. Og det betyder, at nu kan jeg gå ind og create en linje. Og den linje, den ligger jeg derfra og dertil. Og så højre klikker jeg for at ligesom afslutte den her linje. Og så hopper jeg herover. Den går selv ind og laver her i Premiere Plus 2. Går den selv ind og laver et hoppesting. Så går jeg herover og lægger min, sætter hang på igen. Der. Og der. Og højre klikker. Og så er den afsluttet. Nu kan I se, nu har jeg to running stitches til at lægge der. Nu har den vist mig, nu har jeg fået vist, hvor jeg skal lægge min hanken. Så sætter jeg et nyt farveskifte ind. Og I behøver jo ikke skifte farve på jeres maskine for alle de her forskellige farveskift. Det er simpelthen bare for at fortælle maskinen, at den må ikke slå farverne sammen, imens vi broderer det her. Fordi vi vil gerne have kontrol over hver enkelt del af processen. Nu skal jeg have en eksakt kopi af de her to stikninger, så jeg går op, og så markerer jeg og holder kontroltasten nede, så jeg har begge mine stikninger markeret. Og så højreklikker jeg, og så trykker jeg copy, og højreklikker igen og trykker paste, så får jeg to sæt ind. Og det sidste sæt her, det trækker jeg ned under mit farveskifte. Sådan. Så ligger nummer to sæt efter farveskiftet. Og det sidste, jeg mangler nu, det er at sy bagsiden på. Og her skal jeg blive på Precise Create, men jeg skal lige bruge endnu et farveskifte. For jeg vil gerne, når jeg har syet hanken på, vil jeg gerne lige have en mulighed for, at maskinen den stopper, så jeg kan få lov til at lægge bagsidestoffet på. Så det er derfor, jeg lige laver et ekstra farveskifte her. Og så går jeg igen over i Create Area or Line. Og så skal jeg syde bagsiden på. Og der tager jeg lige og laver sådan en lille hæftesting. Ved at starte lidt inden.
og så går jeg baglæns og holder kontroltasten nede for at få lavet et skarpt hjørne. Og så slipper jeg kontroltasten, og så arbejder jeg mig heropad. Og jeg lægger min syfast linje sådan lige lidt nedenunder, og det gør jeg simpelthen for ikke at få alle de her. Det kan ikke undgås, at maskinen syr lidt frem og tilbage. Og for ikke at få nogle af de her ekstra stikninger frem, så lægger jeg lige min syfast linje lige lidt indenfor. Og her, når jeg når herover til, så holder jeg kontroltasten nede igen. Og jeg går baglæns og sætter lige mit hæftestæng. Og så stopper jeg med at lave den her linje ved at højreklikke. Og så kan jeg begynde. Og så højreklikker jeg lige en gang til. Og så kan jeg begynde at flytte på mine punkter, sådan så at jeg får en flot bue. Det er vist meget godt. Jeg har lige et lille hak herovre, som jeg lige skal ind og rette på. Sådan, men så er det vist meget godt nu. Det var, hvordan jeg laver et krammehus. Gem IDO-filen her, eller hvis det er et tidligere program, så gem CAN-filen her, så I kan gå ind og ændre i de her fyldsting. Når I har gjort det, så skal I eksportere broderiet, eller gå ind og kopiere, gå tilbage på homefanen, og gå ind og copy embroidery, og så sætte dem ind i Premiere, og eventuelt skrive god jul på herhenover. Rigtig god fornøjelse med at lave krammerhuse.